Okay. Hvis jeg bare tænder ud i gang. Alright. Jeg vil gerne bevise, at kvadratrodsfunktionen er differentiabel og har differentialkvotienten 1 over 2 gange med kvadratroden af x0. Det beviser vi, som altid, når vi skal finde differentialkvotienten, med at opstille tretrinsreglen. Så vi starter med at finde differensen af y, som lyder f af x0 plus h minus f af x0. Den anden anvender vi på vores ligning. Det betyder, at for vores tilfælde betyder det, at det lyder kvadratroden af x0 plus h minus kvadratroden af x0. Okay. Nu har vi altså opstillet det her. Opstiller vi differentialkvotienten, altså divideret med h, begge tilfælde, så kan vi lige opdage, at hvis vi lader h gå mod 0, altså hvis vi forsøger at finde grænseværdien, som den nuværende ligning står, så går både tælleren og nævneren imod 0. Så vi bliver lige nødt til at forlænge vores ligning med en faktor kvadratroden af x plus h plus kvadratroden x0. Så det gør vi selvfølgelig både i tælleren og nævneren. Så x0 plus h plus kvadratroden af x0. Okay. Vi kan sammensætte udtrykket i tælleren med en kvadratrods sætning, som lyder a minus b gange med a plus b er det samme som at sige an minus bn. Det kan vi altså også gøre på den her. Det vil sige, at differenskvotienten bliver nu sammensætter det her to udtryk til kvadratroden af x0 plus h i anden, og så sammensætter vi det her udtryk til minus kvadratroden af x0 i anden, og det her, det er selvfølgelig bare stadig det samme, så h gange med kvadratroden af x0 plus h plus kvadratroden af x0. Okay. Ved det her udtryk, så vil anden potensen og kvadratroden gå ud med hinanden. Det vil altså sige, at det bliver differenskvotienten bliver x0 plus h minus x0, og det her udtryk i nævnerne, det er det samme. x0 plus h plus kvadratroden af x0. Okay. Så for grænseværdien for h gående mod 0, altså differentialkvotienten h gående mod 0, de her to, de vil udgå i ligningen, og det samme med det her. Det vil altså sige, det der står tilbage i tælleren, det er 1 over kvadratroden af x0 plus h plus kvadratroden af x0. Så det er det, der står vores differenskvotient. Og så som jeg sagde, for h gående mod 0, så vil det her også nærme sig 0. Og så kan vi sådan set sammensætte det som, at differentialkvotienten af kvadratrodsfunktionen er lige med 1 gange med 2 gange kvadratroden af x0. Og med det har vi bevist, at den er differentiabel.